Hej alle sammen, og velkommen til afsnit 5 i den her lille serie om at renovere det her gamle hus. Det er efterhånden længe siden, jeg har lagt en video op. Afsnit 4 blev lagt op den 23. december, tror jeg, 2022. Og i dag er det vel den 12. oktober 2023, så det er jo en 10 måneder siden. Men jeg synes lige, jeg vil give en lille update, og det er jo det, der sker, det er jo mere vi bliver færdige, jo mere bliver det egentlig også mit hjem. Så hvor meget har jeg lyst til at dele videoer af det. Men I fortjener skulle lige se, hvor langt vi er kommet. Som altid, så starter jeg ud det, der engang var et køkken. Jeg har fået sat fermacell på væggen og ny isolering. Her skal der være et toilet, og heroppe er der brugskabine, og så kommer der til at hænge et vaskemøbel her. Så er jeg i gang med at lave forlængelse af fordelingsgangen. Der står en væg lige her, og så kommer der en dør ind lige her foran, hvor man går ind på toilettet. Og så går man så ud i gangen. De 2 børneværelser er blevet færdige. Jeg har lavet loftet gå igennem, og gulvet gå igennem, og stillet væggen ovenpå egentlig, kan man sige. Så det vil sige, at hvis jeg på et tidspunkt gerne vil have det lagt sammen til et stort soveværelse, så er det stadig muligt. Jeg har fået sat spot i loftet, og fået lavet ellen lovlig. Herinde har jeg faktisk valgt en trådløs, et trådløs tryk, når jeg tænder og slukker spottet. Så er jeg fri for at rille elektriker over i væggen. Og her ved den anden side af skillevæggen, den gamle skillevæg, som kun var færdig på den ene side. I sidste video er blevet færdig og har fået filt og maling og alt muligt. Der er lige en lille heldig dag her, kan jeg se. Det kommer maleren lige og fikser. Ude i gangen og værelset og badeværelset er der blevet støbt betongulv. Jeg har rykket alt det gamle træ ud for at kunne lægge gulvvarmeslanger, og så har jeg støbt betongulv ovenpå. Lofterne er blevet pillet ned. Det her var noget værre møg. Det var lavet rigtig dårligt, så det var godt, at jeg lige fik det pillet ned. Jeg har fjernet afløb og det, der var herovre. Det er væk. Der var en faldstamme og nogle rør, der kom igennem. Alt er fjernet. Så herinde bliver der trægulv, som er ind til alt det andet. Så bliver væggene hvide. Og så skal jeg have forskallet og sat 12-6 lofter op. Og så man kan se, hvis man kigger rigtig godt efter, så kan man se, at der er nye ledninger deri. Det der lampested bliver så forlænget ned igennem troldteksten, og dermed er den el også lovlig. Så det ender med at blive et helt godt hus. Herude bliver der malet, selvfølgelig, og kommer troldtekstloftet op også. Ellen er i gang med at blive lovlig. Ja, stuen så jeg sidste gang. Der er stadigvæk rod i køkkenet. Lidt mindre end før måske. Jeg har fået sat en glasplade op bag ved kogepladerne og fået lidt mere anvendelse i det. Troldtekstpladerne kommer hen og stå. De skal selvfølgelig op og hænge. Og stuen og sofaen er samlet færdig. Jeg synes, de skulle have den her lille update. Lille kort video. Jeg forventer at lægge 1-2 videoer mere op, hvor man ligesom kan se det helt færdige resultat. Og så overvejer jeg lidt, om jeg også skal lave et par videoer, når jeg går i gang med at renovere huset på ydersiden. Så slutter vi af med solskin i min vilde have. Tak fordi I kiggede med. Hej hej.